her er min historiefremlæggelse. Jeg håber, I kan lide den. Det tror jeg ikke. Men jeg er sådan en lille joke, og derfor har jeg skrevet det her. Men okay, videre. Den forbandede svenske hær har nået den Københavns grænser. Godt, vi har 3.000 professionelle soldater og 3.500 menige soldater. Cirka 6.500 soldater i alt. Mod cirka 5.600 professionelle svenske soldater pak. Ja, men det jeg giver cirka 1 år, før vi bliver overrendt af det for de forbandede svensker. Men det er jeg ikke til at sige, men det er vores kommandant, Hans Schack, vores Ulrik Christian Gyldenløve, som er vores kavaleristkommandant, og så Frederik Alfeldt, som kommanderede vores fodfolk. Men lad os se tiden an og se, hvad der sker. Det her, det er jo første del af Peder Carlsens dagbog, og vi skal videre til den, men nu skal vi lige til nogle sjove ting. Okay, ja, det er så den svenske her. Fantastisk. Hvorfor glemmer jeg så mange ting her? Godt. Den svenske, det kan man opstille på en anden måde. Den svenske havde i alt over 1.000 soldater angrebene, mens danskerne havde cirka 7.000 i alt. Man kan sige, at svenskerne var en, og danskerne var en. I ved alle sammen, hvad der er størst. Det kan jeg også se der. Hvad vil ryge først? Nu har jeg et stort spørgsmål her. Hvad vil ryge først? For dem, der de almindelige danskere, så vil den der ryge først. Med vandmelon. Det vil simpelthen ryge først. Ikke fordi, som man tror, men simpelthen fordi den smager bedre. Den ligger bedre i maven, og det smager meget bedre. Og man spiser den først, fordi den smager bedre, ja. Godt. Nu skal vi også se det bedre sted. Så ja. Den 10. februar blev et helt stort angreb igangsat. Den var centreret omkring Slotsholm, og en pæn stor stykke ventede på det med både krudt og kugler. Ja. De kom i flere gange, og hver gang døde der soldater i de 100. Det var måske heldigt at ramme en af vores soldater, men ellers var københavnerne overlegne. Sådan foregik det helt den dag om aftenen. Så ville de svenske pak forhandle fred. De skulle igen betale Øresundstold. Ja. De skulle igen betale Øresundstold, men vi skulle betale krigsskader og alt det der. Så vores konge løb tør for penge, for skaden var betalt, og han havde allerede lånt en hel masse penge, så jeg skulle kalde til et møde. Ja. Nogle borgerlige var rige købmænd, der gerne ville hjælpe at betale, hvis også adelen ville betale, og det ville de ikke. Så kongen planlagde et kup blev gennemført, og kongen fik alt magten. Og det her det er så sidste bind i Peder Carlsens dagbog, og den er faktisk, den fortæller nogenlunde, så ja. Og kongen fik alt magten indtil 1864, hvor grundloven og demokratiet blev indført. Så ikke en dummeste idé at give kongen fuldmagten, siden med alle disse krige, kongen har tabt. Men ellers, så er det fint nok, for når grundloven bliver færdig. Yay! Godt.